Stop med det der pjat, Kevin. Jeg vil meget hellere køde, mor. Jeg kan ikke have det så lejt. Jeg vil da også hellere have røde ribeyes til aftensmad hver aften, men det kan vi ikke vel. Så dør jorden. Så dør alle mors kærester. Så dør alle dine legekammerater. Så dør bedstfar. Er det det, du vil have? Nej. Så spis din icebergs. Nej. Global opvarmning er et kæmpe problem, og specielt kødindustrien er en af de helt store klimasyndere. Ja, hvis vi alle sammen kunne stoppe med at spise så meget kød, så kunne vi rent faktisk redde verden. Problemet er bare, at mange ikke kan undvære den lækre smag af et godt stykke kød. Men det har vi en løsning på. Mit navn er Morten. Jeg hedder Tris, og sammen har vi fundet på Popular Flavors! Popular Flavors er en række krydderiblandinger, du kan tilsætte din afføring og derefter spise den. Det er nemlig rigtig trist. Det er dit helt eget økosystem. Du laver en stor menneskelort, gemmer den til sulten banker på, og så tilføjer du bare en smag efter eget valg. Popular Flavors tilbyder et bredt udvalg af klassiske populære retter som hotdog, burger, bolognese sovs og mange, mange flere. Korrekt. Du får altså den samme dejlige smag af kød, bare med dit røvhulslort i stedet for. Mm. Mm, det smager bare mega godt, det her, mor. Ja, jeg tænkte nok, du ville kunne lide mine pølser. Ja. Ej, Kevin. Spis hånden, ikke? Spis mine pølser. Lige nu søger vi 234.000 til at færdiggøre Popular Flavors. De første 32, der donerer, vil få tilsendt hele udvalget af krydderiblandinger, samt en invitation til et eksklusivt event, hvor stjernekokken Thomas Rode vil lave gourmetmad ud af menneskelort. Så gå ind på www.kickstart.dk/popularflavors/donation/donate/nu/navnår/nunu/røvhulslort/yesnoyesno og doner i dag. Vi smages ved derude!